Jeg er heldig stillet, at min hobby, det kan man arbejde med. Så jeg hedder Rikke, jeg er 28 år, og jeg kører lastbil. Jeg har altid vidst, at jeg godt vil lave noget, der ikke er typisk kvindearbejde. Og så har jeg bare for meget energi og krudt til at sidde stille inde på et kontor. Når jeg stopper, så glæder jeg mig til at komme på arbejde. Og jeg er glad for mine kollegaer og min arbejdsgiver, så det hele det er bare din fornøjelse. Jeg kan godt lide at køre bil. Jeg synes, det er dejligt, det er afslappende. For mig så er det simpelthen ikke noget bedre, end at køre ud og køre en tur. Jeg synes, det er skønt. Og så er det bare dejligt at være alene. Man kan sagtens få både lastbil og familie til at hænge sammen. Jeg har fri klokken 3 hver dag, så jeg kan komme hjem og hente den lille fra vuggestue af. Og så kan jeg aflevere ham igen om morgenen. Min store drøm er at blive vognmand en gang om nogle år. Ja, få en vognmandsforretning til at fungere. Det vil jeg gerne. Det gør mig stolt, at jeg ved, at mit arbejde det kan ikke undværes. Danmark ville ikke kunne fungere, hvis ikke at der var lastbilchauffør, og det glemmer mange bare at tænke over.